Rigtig mange har desværre gjort det til et enten eller valg imellem organisk søgemaskineoptimering og Google AdWords. Det er lidt af en skam, for begge typer af online markedsføring er kanon gode. Skal du endelig vælge mellem en af dem, så synes jeg, at du skal vælge organisk søgemaskineoptimering. Og det er den ene grund, at på et eller andet tidspunkt, så kommer din virksomhed sikkert ud for noget dårligt omtale. Hvis noget forarbejde er gjort på forhånd, så I har nogle sider på nettet, der rangerer godt med jeres firmanavn, så er det meget nemmere at trække dem endnu længere op, så de rangerer højere end alt det dårlige omtale.